Ud til siden med lommeuret der. Så kan man jo tale om, at verden åbner sig for. Har du udsigten? Okay, item 26. Det er bankeragtigt, det der siger, døren er ude. Hvad er Tom? Vil du indstøve dig? Ikke så? Vil du indstøve dig? Ja. Item 27. Lift legs into the door threshold. Vanvittigt fascinerende. Item 28. Slide the seat forward. Ja, han er jo i den grad, man skal skrive i stå. Ja, kommer kuderne ud. Nu er det noget, jeg tror. Nu er det altså Item 29. Release seatbelt. Vi har helt laminationer og alt muligt, men det er bare noget andet nu. Item 29. Felix, release the seatbelt. Heja Felix! Heja Felix! Attaboy. That's good. Okay. Når vi er over rent, To the rest position. Hele tiden kan vi høre, hvordan det er kritikere sidder og med på og taler ham over. Go a little bit further forward so we can check your chute. Your chute's okay, Felix. I say it again. Item 31. Your chute integrity is checked. Your parachutes are not. Bye-bye, Felix! Item 32. Verify cutaway. See you in 10 minutes! Handle strap is attached in knife position. Oh. Say Roger if it's so. Roger. Okay. Chest pack faceplate heat is on. Make certain it's on and you got a red light. Okay, here we go. Item 34. Disconnect chest pack umbilical. Okay, do you read me, Felix, on the communications? Felix, give me a short count. Okay. Stow umbilical. Disconnect both oxygen supply hoses. Okay, are they disconnected? Give me a thumbs up if they're disconnected. They're still connected. Felix, disconnect the oxygen hose. Boy. All right, stand up on the exterior step. Keep your head down. Release the helmet tie-down strap. Start the cameras. And our guardian angel will take care of you. Well, I know the whole world is working on. I hope to see what I can see. Sometimes you have to get up really high. The smaller you are. I'm going, hold on. Bye-bye! I'm going now. From people say, deploy. Speed, hvad han ikke så? Det er svært at se. Ja, jeg så godt han drejer, men det er svært at se. Men nu forsvandt billedet til os. Ja. De trykkede ind. Nu kommer han igen. Ja. Det ligner ikke noget, der er under fuld kontrol.
Det var lige præcis det, jeg fik det ske. Nu stikker Ja, jeg tror, han kan rette den op, den. Ja. Ja. Okay. Det var meget super. Det var efter bogen. Jeg ved, han gør et nyt forsøg på at nå op i speed, fordi det her, det kostede ham at finde det time. The high speed drop, and now you can see the little drop as it's going on. Det var ikke der skønt. Jeg skulle gennemgå lydmod, det tror jeg er overstået. Det er det for længst. Det er noget, der er Family applauding, but you can see by the little dot that he's in controlled descent. Og så 2 minutters frifald. Men han var jo over 1000 kilometer, så vi på skærmen. Ja, og 11 han ser fra. Jeg har jo så troet, at den startede ved 1000 km i timen, men det gør den så ikke. Nej, altså det kan man ikke sige så firkantet. Simpelthen, det er igen, de der kommer ind på hvor du befinder dig, hvilke luftlag du befinder dig. Okay, så han skulle altså væsentligt over de 11 km. Mellem 1110 og 1125 km. Og det var vi der langt, og der kom også en lille, så nåede vi komme i noget Et eller andet. Jeg nåede ikke at se, hvad det var. Jeg vil bare se hans nedtid med hans Ja. Here come Felix. Free falling is 3 minutes. Or maybe 10. For a long time. Sounds like I haven't had time. Det er fremgørelsen, der taler til kontrolcentret, men det er meget svært at høre. So it's really stable when you fall in 3.5 minutes. Det er 2 minutters frifald tilbage. Record. I told before, because my lighter's fucking up. I'll repeat, my lighter fucking up. Like hell. So you can understand that. He said his visor was fogging up, but he's getting to warmer altitudes. Han er på vej ned i varmere luftlag, og hans visir, hans beskyttelsesvisir, også med solens stråler, bliver åbenbart op for ham. There's the chute. Oh. There's the chute. Og der er i hvert fald en, der går med ikke på. Ja. Er han nogen for nu, Tom? Det er svært at sige, medmindre det her, det var en eller anden sikkerhedsanordning, men umiddelbart, så ligner det, at han er udløst før tid. Man har hørt Baumgartner tale, så jeg tror, at der er fuld kontakt med ham. Ja. Men han har i hvert fald ikke slået rekorden for længst en frifald. Omkring 5 minutter og 25 sekunder, når det de forventede, at det skulle opleve krigsfald. Men det giver i hvert fald en perfekt åbning af skærm, og det er også en solskærm, den ikke kan se. Hans visir, det kan ikke op det duble, det betyder det, at der har været en udsæt sted. Eller hvad synes du? Ja, temperaturforskellen jeg ved det. Altså visiret eller hjelm er jo skræddersyet til udfordringen, altså det der designet til at skulle holde duen væk under ekstreme temperaturvekslinger, så det er nok nærmere en teknisk fejl. Jeg tror ikke, der er sluppet luft ind, fordi det vil ikke være lige umiddelbart. Det var rigtig interessant at vide, hvilken højde der er en i det. Jeg tror, han hænger ret højt. Det er de 15 meter, som er planlagt, eller 5.000 fod. Og det er det så, det begynder at blive kendt, hvor meget is han er tilbage, ikke? Jo. Nu kommer hejer på Felix da! Ja, så jeg kommer ned nu! Kommer det på kaffe? Altitude under the chute is 6,600 feet. 6.000 feet. So he has a jump for you, but we can't find you. The horse piece didn't work. 1500 meter. Ja, det er det.
There he is. Closer shot. The helicopter. The wind out of the north. Beautiful shot. Facing that big tower. Anybody can hear? I'm facing that big tower. Okay, and the wind's out of the east. I'm sorry, I get the wrong information. Out of the east. On your feelings, we're coming your way, bud. Hurry up, I need glitter. Hurry. Og nu der er ikke en far for hans liv nu. Nej, det er fuldkontrolleret, det han er gang i der. Felix, wind is out of the east. The wind is out of the east. Under parachute, you have we're coming your way right now. Quite a bit of control. Like pulling back. Han bevæger sig meget fast i styret første gang. Han er fat i styringen, så han er lidt højere, så drejer han til højre. Control. Fair amount of control on his path. Det bliver ekstremt vigtigt. Det er sjovt at høre, det er jo... Now we see that structure below. Ja, altså, det går jo helt tydeligt i et smæk. Just 5,000 Utrolig kritisk fase. Det må sige, at det tog også umiddelbart længere tid. Det tog længere tid i spil, end jeg troede ville være acceptabelt. Det har måske ikke været helt op på 3,5, som var det kritiske punkt. Det må de jo ikke have. Nej. Men der var tavst i kontrolcenteret. Ja, spændende, men det bliver spændende at høre i det. Det var også da de klippede væk fra signalet. Det gjorde de lidt. Ja. Men det bliver interessant at høre hans forklaring på, hvordan han fik stabiliseret sit spil. Det gik meget hurtigt. Altså lige pludselig så var han jo stabil. Oh, he wanted to see, I see. He wanted the smoke so he could see the window. The wind is coming from the ridge. The wind is coming from the ridge. So, towards the ridge. Det kan vi godt hælde. Den er lidt for morsket. Telling him that the wind is coming from the direction of that Men han er i live, det er jo det vigtigste. Også for Felix Baumgartner og hans familie. Ja, absolut. Både Felix Baumgartner og Red Bull har en gensidig interesse, at han slipper levende for det der. Han har jo også udtalt, at han ville trække sig tilbage fra sporten, om man så må sige, efter det her. Han slap af med at være helikopterpilot. Meget, meget tæt på at sætte stød, så vi Find out about him. Did he break the speaker sound? Here he's coming. And there you can see by the approaching shadow. Hey! Felix! Felix! Down on his knees. What a shot. Adrenalin og pumpe rundt i hans videre. Jeg synes, jeg er lidt kritisk undervejs, men det må være helt vanvittigt. Which control shows the board has been to the capsule is on its descent. Det er fantastisk. Det er fra 36 kilometer højde, altså ude i verdensrummet, og så ned på jorden igen, ikke? I løbet af 6 minutter, det er fantastisk. Jeg tror, han Around 28,000 feet. Men lad os lige prøve at gøre status. Altså, han forsøgte at genbryde lydmuren. Det gjorde han så ikke. Så det er min Hvor er det, There is the capsule. Var han over 1100? Ja, langt. Han var nærmere 1200. Han var nærmere 1200 timen. Og lige før han var i spænden, der kom der en eller anden flash. Jeg ved ikke, hvad det var. Fordi det gik så hurtigt, og så var han som sagt i en kritisk situation, så de klippede væk fra det. Men jeg tror nok, han har været over har problemer. Det ved faktisk ikke, det er kapslen er beregnet i faldskærm. Det er allerede beregnet. Så hele ballonen er released, og kapslen er beregnet. Ja. Og det er også meget kontrolleret, når der snakket om det her med, om han ville have styr på, hvor han landede og sådan nogle ting. Altså, han står ikke i Alaska. Nej. Det er forløbet fuldstændig efter planen. Så vi sætter et forsigtigt, men tyk flueben ved det med lydshastighed. Det får vi så opklaret. Ikke? Der er i hvert fald rekord på den højeste bemandede ballonflyvning. Altså, højeste udspring også.
Den eneste, der står lidt usikkert. Ja, det læste fritfald, den er formodentlig ikke, der kan vi ikke sætte et klub i. Nej, og vi skal på et minut længere, end han rent faktisk var. Men Ja. Han ser ud til at have det ret godt, det synes jeg. Det synes jeg. sikker på benene og kontrol. Jeg selv til sin gen af. Okay. Der var danset til. Smil til begge ører. Aboard his special ship, but that looks like he probably broke Mark. Han Excuse me. probably broke Mark, We'll see. siger de ikke. Han sandsynligvis har en brudt lidelse. They broke the record, as we mentioned, for the highest manned balloon flight. Og Carsten på vej ned. Så er det med ikke at stå i vejen. So after some tense moments, the issue in flight with the visor, which was successfully resolved. There you have it. Aerospace history has been made today. Austrian pilot and parachutist Felix Baumgartner has done it. Made Red Bull Stratus mission to the edge of space a part of the record books. A successful climax to years of careful planning and development. Along the way, there were setbacks, snags in development of the equipment, weather delays. But today, Baumgartner and the Red Bull Stratus team are celebrating. Celebrating on the ground there at the scene now. More celebrations will follow here at Mission Control. So we're still awaiting final confirmation, but unofficially, new world records have been set for the highest free fall ever, the fastest free fall ever, as well as the highest ever manned balloon flight. And today was also a big win for Skype, as the Red Bull Stratus team Fik de den med lydmur? Probably stadigvæk, ja. Formodentlig. enable high altitude emergency bailout from spacecraft. The coverage doesn't end here. Med på telefonen fra London har vi også Peter Wimmer. Du er eventyrer udover, som du har også været den første, der har deltaget i tandemsløjd for 9 km højt over Mount Everest. Og Peter Wimmer, nu har du så altså en kollega her, der er stået ud fra 38 km